Nå, hej. Vi skal lige prøve at lave en lille test. Med hvad hedder alt muligt mærkelige røjser. Hvad skal vi starte med? Vi starter bare med den her iste her. Eller du? Ja. Er det svært? Nej, vi skal lige åbne den. Nu skal jeg bare stoppe. Ja. Ja, som det er nu. Så prøver vi med en letmælk fra Arla. Så prøver vi med sådan en her. Ja. Så med en Ja, det må ikke være. limon her. Ja. Ej, det blev ikke ligefrem sjovere at se på at drikke. Nå, så tager du minimælken. Skal jeg tage den her? Nej, minimælken. Ja, den her. Ja. Og så er der en kakaomælk. Blop, blop. Så er der den her ægekilde. Prøv at se, det er lige sådan noget. Så er det klart. Så er det Pepsi Max. Let er den. Ikke for meget, for der er ikke så meget plads til den. Der skal også være plads til den. Ja. Sådan der. Stop. Så er den her. Den har vi købt i Tyskland. I kan lige prøve at se bagefter, hvad for nogle ting vi har brugt. Jeg har ikke set den her hjemme i Danmark før, men den, så skal du også... Prøv at se, det bobler i! Prøv lige komme over kameraet. Det er lækkert, det der. Så skal du rase rundt. Sådan. Er du klar? Ja, så skal jeg det kommer til at smage ulækkert der. Man kan smage den der kakaomælk virkelig tydeligt. Skal jeg drikke det i? Ja, kom nu med en juice. Nej, det skal jeg ikke. Nej, det er faktisk ikke ret sundt at drikke det i, tror jeg. Nu er der snart flere batterier på. Ja, men vi skal lige vise, hvad det er. Nå, ja. Vi kan lige vise, hvad vi har brugt. Hvad hedder det? Okay, vi sætter op på bordet. Det smager lidt af en anden fløde i, sagt i noget. Ikke ligefrem det bedste, jeg har smagt. Det smager dårligt. Nej, I kan lige tage og kigge på det der. Og så tager vi lige noget andet foran.
Og så kan man se, hvad det endte til. En klam omgang. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Mix fra køleskabet. Ja, det var det.